Hvad laver vi her? Og hvor skal vi hen? Det er som om vi bare vågnede om morgenen, og så er det velkommen til showet. Ikke stil nogen spørgsmål, bare følg med strømmen. Tjen så mange penge som muligt til at fylde lommen. Al den bekymring, så du ikke ender med at blive flad. Kopier alt hvad du ser på tv'et til et magasinblad. Følger den nyeste mode, men er det det som gør dig virkelig glad? Hvis du nogensinde bliver forvirret, så gå hen til drikkeriet. Hører du stadig stemmer, så tænd for musikken. Luk dig selv på omverdenen og af alt snakkeriet. Gav det dit liv baghjul, at du valgte et liv stil med stoffer, sex og rock og rull. Men ærligt talt vil jeg gerne vide, er der mere til det her liv og på den anden side? Er der mere til det her liv end at blive gammel og ånde ud? Forlad dit kærlige hjem, er så dit liv virkelig slut? Jeg vil så gerne vide, før det er min tur til skridt. For jeg er ikke villig til at gamble med min sjæl og tage chancer. Dette er blot simple spørgsmål, og jeg søger bare efter livets balancer. Som, hvad laver vi her? Er et spørgsmål jeg stiller direkte. Hvad er formålet med livet, og hvem har skabt os så perfekte? Og hvad sker der når vi forlader verden som vi kender den? Spørgsmål vi tilsyneladende ikke vil svare på. Det her liv kom blot af sig selv, fra det helt store til det små. I så fald lad mig spørge dig, skabte du dig selv, eller var der en anden der kreerede dig? Fordi du er et menneske som er ubeklagelig, fejlfri og medmenneskelig. Du har skabt en årlig intelligens som er ufejlbarlig. Fordi der er ikke et kamera på den her jord som kan komme tæt på en menneskes øje, eller en computer der konkurrerer med det menneskelige hjerte. Og hvis hele verden kom sammen, ville vi kunne skabe en lille flue. Så mange signaler, men stadig mange der benægter. Mens videnskaben som prøver at retfærdiggøre at verden kom for intet. Når det er simpelt sum, 0 plus 0 plus 0 kan umuligt give et bum. Så for hvor kom alt det her fra? For alt har sin oprindelse. Jorden og alt det der inde i den må være den største opfindelse. Den eneste grund til at du ser den her video er fordi den fik dig til at spekulere. Så du kan tro på Big Bang, men jeg vil hellere tro på ham som fik det til at eksplodere. Allah, skaberen af alt for universet til enhver sjæl. Ham som kontrollerer, ikke som sin skabelse, over vores vildeste fantasier. Han er hverken en mand eller har partner med sig. Han er alene, kan jeg garantere. Og nej, han forlod os aldrig. Han forlod os med en vejledning, som skal hjælpe med at diktere vores liv. Koran og islam, og undskyld jeg hopper til konklusioner, men det er den eneste mulighed. Den eneste definition på Gud, den eneste ene, den almægtige med den største retfærdighed. En bog med 0 fejl i sig, med mirakler som er både videnskabelige og historiske. Alt åbenbart for over 1400 år siden. Ligesom den detaljerede beskrivelse af det menneskelige embryo. The descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century. Til udvise af universet og oprettelse af alting fra H2O og de 2 have, der ikke blandes i en komplet separat flow. Til planeternes kredsløb skifter dag og nat og forbliver i float. Til bjergene som holder sig fast under jordens grund. Til historiens fortid og bevaring af tyrannen Pharaoh. Til at identificere det laveste punkt i det land, hvor Persien besejrede Rom. Og ikke et eneste ord at ændre. Så venligst forklar, hvordan alt det var kendt over 1400 år siden. Til en mand, som kunne hverken skrive og læse, som reciterede, hvad englen sagde. Og hvis du stadig ikke tror, så kom venligst op med noget, som er tæt på, hvad Gud grundlagde. Men du kan ikke, så du tog Gud som et hån, og hans budbringer som en joke. Muhammad could not read or write. How somebody who can't read or write gonna start a religion? Vi lever vores liv efter vores egen lyster, begær og håb. Og siger, at det her liv er det eneste hjem, vi får. Vi vil kun leve og simpelthen dø. Jo. Rettelse. Efter græsset dør, kommer regnen og vokser op igen. Og Allah lover at gøre det samme med din egen sjæl. Og bringe dig til live og stå. Lige fra din fingerspids til din tå. Mens den almægtige alseende ser os så tæt på. Og vi vil sandelig blive testet i, hvad Allah har givet.
I vores penge, helbred og i os selv, og alt det vi bliver velsignet med. Så tro, hvor vi vil sandelig blive genoplivet, og blive bragt tilbage til vores skaber, til regnskab for hver eneste gerning, som du og jeg har gjort gennem livet. Da han rækker os vores bøger og ordrer os til at læse. Alt fra det dårlige til det gode, og alt hvad der er imellem. Du dig selv er tilstrækkelig for dine egne handlinger, så vær ikke sur på mig. Det var dig, der troede ikke, at du ville komme tilbage til mig. Jeg gav dig et helt liv til at søge efter mig, men du havde travlt med alt det, der var midlertidigt. Så læs, og gode nyheder til alle de, der tror, at de er på det rette spor. Og hvis du ikke tror, læs, og lad den dag ikke være den første dag, du finder ud af, hvad meningen med livet var. Læs. إن إلى ربك الرجعى